Så er det endelig lykkedes at komme afsted igen efter sommerferien. Vi har faktisk ikke haft en eneste reel sejltur siden sommerferien. Det er i hvert fald første gang, vi har haft sejlene op. Sasha og jeg har lige været ude og lige uden for havnen og ligge på anker en enkelt nat. Men ellers er det første sejlads efter sommerferien. Og det er altså 5 uger siden, og det er jo helt uhørt for os, fordi vi synes selv, vi bruger vores båd meget. Men i år har det været lidt svært. Jeg har været inde og kigge, hvor meget vi egentlig reelt har sejlet, hvor mange sejldage vi har haft, ikke? Og det skal man passe på med, for så bliver man egentlig lidt skuffet. Vi er stort set, jeg tror vi har sejlet 500 sømil i år på nuværende tidspunkt, og havde 28 sejldage. Og så bliver det lige pludselig nogle dyre sømil, hvis man tænker på, hvor meget man bruger. Grunden til, at vi ikke har fået sejlet så meget, jamen der har været en masse ting. Vi har haft noget familiearrangementer i weekenderne, ikke? Og så har jeg været arbejdsramt. Og så har Klaas været syg, og der har bare været en masse små ting, der har gjort, at vi ikke rigtig har kunne komme afsted de her weekender, vi har fri. Det er så sagt, at nu er vi afsted, og vejret det har lidt over, som man nok kan se, sådan lidt efterårsagtigt vejr den her weekend. Dog varmt, men de lover en del vind, og så har det lige regnet. Så der er kommet noget mere, men lige nu er det jo super lækkert. Det hele handler om at komme afsted. Eventyret venter jo lige på den anden side af havnemolen. Vi ankom til Dragør i går aftes, lige omkring kl. 7, efter en faktisk helt fantastisk sejltur, hvor vi sejlede, når vi lige skal til Dragør, så skal vi jo sådan rundt om Amager. Så vi startede med at have noget medvind, svag vind, og kom så op i Øresund, hvor vinden var imod. Men til gengæld havde vi masser af medstrøm, så vi lå og knoklede der omkring 7 knop op igennem Øresund på kryds. Så vi var lynhurtigt i Dragør og var her kl. 7 i går aftes, og der var vi trætte efter en lang arbejdsuge. Så fik vi noget hurtig mad. Så sad vi lige og hyggede lidt ned om læ, og så gik vi tidligt i seng. Det var helt fantastisk at sove på båden igen efter så lang tid. Som I kan høre, så er vejret, altså det minder meget om efterår. Det blæser relativt meget, og så regner det virkelig meget. Men ned om læ var det så hyggeligt at ligge og sove igen og lytte til vejret. Nu er vi stået op, og i dag har jeg sendt Sasha til bageren. Det blev hende, der trak det korteste strå og skulle ud i det her vejr. Og så skal vi bare sidde og hygge og slappe af og nyde det. Det skulle, stoppe med at regne i løbet. Eller sidst på formiddagen. Men lige nu, der nyder vi det bare.
Ja, selvfølgelig undtagen lige Sasha, der er afsted i det. Det er godt 20 års tid siden, jeg startede på at være løssejler. Og jeg oplever tit, nu når jeg bor inde i byen og arbejder i byen, at jeg får spørgsmål om sådan rigtig, hvad har du så lavet i weekenden? Og jeg plejer at kalde det ferie, når vi er afsted på en weekendtur. Altså jeg kalder det en lille ferie. Og ja, det er rigtigt. Folk kan ikke engang med at finde på at grine, at man siger, at man har været på weekendtur i Køge på ferie, eller her i Dragør, som vi har været den her weekend. Men det er jo en ferie. Altså det er en lille sejlferie på 2 døgns tid cirka. Man får lov til at være sammen med familien. Man sidder ikke bare bag en eller anden skærm og ser, hvad der kommer i flimmerkassen. Man tager sig ikke bare den daglige dont, der er derhjemme i hjemmet. Man alligevel skal klare med rengøring og tøjvask og alt andet. Det er bare en ferieweekend. Den her weekend har jo ikke handlet om destinationen. Fordi Dragør har vi jo været i mange gange, og der er jo ikke langt. Og det, jeg ved ikke, for os er det jo ikke så eksotisk, fordi vi har været her mange gange. Jeg tror, den her weekend har hovedsageligt handlet om at komme afsted. Og det kunne jeg godt mærke, at det havde vi på en eller anden måde brug for. Ligesom at komme lidt ud hjemmefra, og så være sammen på den her tætte måde. Det regnede jo hele dagen i går, og så er man lidt mere bundet af, at man sidder inde. Og det var også hyggeligt. Vi sad bare og nød det. Lyttede til lidt podcast, og så tog vi en tur i biografen. Op og støtte den lokale biograf her. Og det var hyggeligt bare. Spise pizza til aftensmad. Altså total familiehygge. Så det har været ligesom det, den her weekend har handlet om. Og det er også noget båden kan. Det er ligesom at bringe os lidt mere sammen som familie. Så er vi igen på vej på en lille weekendtur. Og den her gang der er det en meget, meget lille weekendtur. Det er lørdag sidst på formiddagen. Og kursen den er sat mod Ishøj. Og det er jo nabohavnen lige herhen. Jeg tror der er 2,5 sømil derhen. Og grunden til at vi skal til det eksotiske Ishøj, det er at det er den her weekend der er den flydende bådudstilling dernede. Og så tænkte vi, det skal vi til. Og hvad med, hvis vi sejlede derned, så kunne vi overnatte, og så kan vi reelt besøge bådudstillingen 2 dage. Og så rigtig se det hele. Det er jo gratis at komme ind, så man kan bare gå ind og ud lige så mange gange, man har lyst til. Og så kan man gå og samle lidt inspiration og tænke, hvis man var rig, så kunne man købe en båd. Og så kan det også være, at der er noget udstyr, man ikke skal kigge på. Vi glæder os i hvert fald. Det er nogle år. Nej, det er nogle år. Det er et par år siden, der var bådudstilling på grund af coronaen, men nu er det tilbage, og det er fedt. Samtidig er bugten fyldt med små joller, fordi de nede i sejlklubben har de et eller andet stævne, så de ligger og sejler derude og hygger sig. Men er afsted til Ishøj med os. Klaas, du indreder sig. Og du spiser bogstaveligt talt mine riskager. Tror det var. Far, hvordan her tænker jeg skal falde i vandet herfra? Hvis vi vender på hovedet. Det er faktisk sket før for en anden berømt person. Ja. Men nej. Jeg tror stadig helt. Så vil jeg jo ikke falde, så vil jeg jo bare bære ned i vandet.
far. Det smager meget godt. Er du derhenne? Ja, det er derfor, vi siger, at der ikke er langt. Det var hyggeligt at gå rundt på bådstillingen, og hvis vi skulle drømme os sådan lidt ud og sejle langt, jamen så går vores tanker om, at vi godt kunne tænke os en katamaran. Og de havde sådan en Lagoon 40, som passer meget godt i størrelsen til det, vi kunne tænke os. Det er selvfølgelig dyrt, men det er jo selvfølgelig også bare en drøm, som måske kan blive til virkelighed. Det vil jeg ikke afskrive, men jeg vil heller ikke sige, at det er sådan, det bliver. Indtil videre er der ikke nogen planer om at sejle jorden rundt. Vi gør lige som vi plejer. Vi synes, det er dejligt, det vi gør. Og det skal vi sådan set bare fortsætte med. Det er jo en sindssygt flot efterårsaften. Lyset det er rigtig, rigtig flot, mens solen den er lige så langsom ved at gå ned. Der er noget vind, og det gør det også, at det er hundekoldt. Vi skal lige vende os til, at vi skal have noget mere tøj på. Jeg tror faktisk, at det har været okay med en hue. Ellers måske er vi bare blevet lidt kuldskær. Men flot er det. Det er dejligt med noget D-vitamin. I næste afsnit er på tur med Klan. Vejret bliver mere og mere efterårsagtigt, og vi prøver at få mest muligt ud af båden inden vinteren.